Hey TikTok. Hi. Hey TikTok. Hi. Okay. This is my class. Yeah, it's really pretty. I kommer på YouTube. Nå, det er ude. Hej Jeppe. Sig, det er vores strenge lærer. Yeah. This is a world. Nå, det er simpelthen på dansk. Det er det strenge lærer. Det er glædesbror. Glærehold. Hvad er det, hans navn om? Glærehold. Jeppe. Nej, han hedder Jeppe Glærehold. Nej, han hedder Jeppe. Jeppe Holt Lea. Og Nej. Han hedder Jeppe Holt Lea. Ja, men vi skal vende hans navn. Glea Jeppe Holt. Glea Jeppe Holt. Og hans bror, det er Mads Glea. Mads Holt Lea. Masse. Nej, Glea Holt Masse. Glea Holt Mads hedder han så. Og det her, det er vores restauranthus. Altså, det her det er vores klasse. Vi skal lige... Tjen! Jeg skal lige... Det her, det er vores perfekte tøs. Hun hedder Emilie. Sig goddag. Hej Jeppe. Han er meget sur. Meget sur. Mester Lover. Og det her er det nye Mester Lover. Okay, det er den nye. Og det er Netanyahu. Og det her er den nye tøn. Ja, men det kommer ind på YouTube, så bare vide. Du kommer på YouTube der. Og det er den dumme Marco. Han bliver sgu da sur, hvis vi lægger ham ind. Jamen, jeg vil sige, vores lærer, han slår. Ja, vores lærer, han slår. Vores lærer, han slår os. Ja, han slår. Nej, den værd, det kommer ind på YouTube, så siger de mor det. Siger til mor. Felix mor. Jeg siger til din mor. Felix mor. Se den her video, hvor han ringer fuck i. Ej, nu skal jeg jo min plads. Kom med. Lad os snart. Vi kan med. Okay. Ej, det er til at lave nu, ikke? Fordi Jeppe, han bliver sur. No, whatever. Det her, det er så uden for vores cykelsti. Nå, men ciao. Jeg skal også sige ciao. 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 Kan I sige ciao? På YouTube. Han er ikke optaget med. Hej, hej. Hej, hej. Sig hej, hej. Sig hej, hej. Sig hej, hej. Hey, lad være. Du kommer ind på YouTube, bare du ved det. Hej, hej. Hej. Okay, jeg skal